Hvad så har vi spurgt om en inventory showcase, så let's go. Drop the beast. Ja, så har vi crap i den her inventory her. Men i hvert fald, jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan jeg fik de her. Jeg gider ikke fortælle jer om de blå. Men i hvert fald, jeg fik min Echo. Den har faktisk lige lige contracted op i en en der trade up contracts, ja. Dem ser jeg nu hernede. Men i hvert fald, jeg lige trade up contracted dem, og det gik faktisk pænt nok godt, fordi at det eneste jeg kunne få, det var en Conspiracy, en Water Elemental, en Echo, og jeg tror det var en Cyrix og en Nemesis. Det var hvad jeg kunne få. Så så var der også min simple saber eller sådan noget. Men den har jeg allerede, så den gad jeg ikke have. Så let's go. Men i hvert fald, jeg fik den her meget easy med en trader contract, og ja, det er egentlig bare historien ved den. Historien bag Redline er, at jeg købte den, fordi at jeg så en Redline i samme stand. Det her det er field tested. Redline field tested uden stickers på. Jeg skal lige huske det danske stickers, der er et øverst, og så er der en Fallen og en Grayland, eller Graylana, eller sådan noget. Så det er, der er en dansk sticker på. Men i hvert fald, så vil jeg sige, at jeg fik den her, fordi at jeg tænkte, der er en med stickers på, det er den her. Den koster mig 7,29 eller sådan noget. Og den anden, den koster mig 6, et eller andet shit. Så de var faktisk begge to ret billige. Jeg tænkte, stickers, det er en euro mere. Så tænkte jeg, fuck that shit, altså jeg køber den. Så har vi endnu en trader contract. Jeg lavede en Battle Scar trader contract. Og ja, jeg giver den her væk til en af mine En af mine venner, som hedder Isa. Og yes. Men hun får den i hvert fald, så der kommer ikke en giveaway eller noget med den her, bare så jeg ved det. Den er lige på Battle Scar, så jeg har ikke rigtig noget problem med den. Så har jeg min P250, nemlig min P250 Franklin. Jeg købte dem 2 af dem her til et trader contract. Men så fandt jeg ud af, at de kan ikke trader contracts. Ja, det var dumt. Jeg tænkte bagefter, så bruger jeg den der bare. Den ser fint nok ud. Og så har jeg købt en field tested, det er ikke den her. Og så har jeg købt en factory new. Så ja, lad os lige gå over og kigge på field tested. Her har vi den field tested, og jeg skal lige sige, der er en giveaway med den her. Så I skal bare skrive giveaway nede i beskrivelsen eller Franklin. Så kan I være med i giveawayen om den her P250 Franklin. Og det skal lige siges, det er først i næste uge, jeg giver den væk. Bare så I ved det. Så har jeg min Primal Saber, ikke en Simple Saber, men Primal Saber. Den her, den er minimal wear. Den er extremely lækker. Seriøst, den er bare lækker. Instant. Jeg købte den ikke. Jeg købte en case, og så fik jeg den her i 2 cases, tror jeg. I nummer 2 case fik jeg den her, og jeg tænkte bare, den er lækker. Så går jeg ind og kigger på den. Så koster den, så kan man kun sælge den for højst 7 euro. Altså 7 euro er det, der er blevet højst givet væk. Så tænkte jeg bare, why not? Så jeg beholder den bare så. Så har vi min Echo 47 Cartel. I tænker nok, hvorfor bruger du ikke bare din Frontside Mist i Battle Scar? Den er meget mere pænere end den her Cartel. Det kan godt være, nogle gange jeg siger det. Men i hvert fald, jeg vil beholde den her, fordi den her, den er jo faktisk Factory New. Tænk over det. Factory New versus Battle Scar. Plus den er 2 eller 4. Jeg tror faktisk, den er 4-5 euro værd. Den er fucking pæn, synes jeg. Hvis jeg altså kigger direkte på den in-game. Lige her kan man ikke se så meget af det her skjold hernede. Men i hvert fald, den er mega pæn. Jeg kan også lige vise min SG 550 Ariel. Så Factory New Stat Track. Og ja, den købte jeg egentlig bare. Altså, jeg købte en, der ikke var Stat Track, traded den. Eller ikke traded den. Så traded jeg den for et andet våben. Og så fik jeg så i stedet til sidst et F7, de der som minder mig lidt om det der lille F7, hvad hedder det nu? Lille Line? Jeg ved det ikke. Lille Line? Nej. Nå, et eller andet. Den trader jeg i fordi jeg så, den var Factory New, den anden også, og den var meget mere lækker i stedet for, at jeg bruger næsten aldrig SG. Bagefter tænkte jeg så, why not trade it one more time med en anden? Og så spurgte jeg, du har jo en StatTrak SG 553 Ariel StatTrak Factory New, og den er fucking lækker. Så jeg tænkte, why not? Så siger han bare, at jeg skal give ham en 5.7, og jeg skal give ham et andet Bloodskin. Og jeg siger så, fair nok, fordi den er jo den er 0, eller 1 euro eller sådan noget værd. Så tænker jeg giver ham bare en harvester, så det var ikke så svært. Så fik jeg den her, og den er faktisk ret lækker. Så ja, det var egentlig min inventory. Der er også en giveaway i gang nu, så ja, I kan bare gå ned og skrive, om vi vil have den. Ja, det er god, ja, let's go. Men i hvert fald, tak for det, som en video. Håber I nåede den. Der er lige en mere ting, ja, som jeg lige glemte. Hvad fuck er der galt med mig?